Men det, jeg egentlig synes, der er mest træls, når man lukker af, det er, at man får de der dumme æseløer, kalder jeg den. Jeg vil lige vise dig, hvad det er, jeg mener med et æseløre. Se, det er den der, der altid... Det bliver sådan noget værre noget, det der, synes jeg. Det er så irriterende. Nu vil jeg lige vise dig, hvordan jeg så gør, så du ikke får den. Kravler vi lige lidt op igen. Sådan. Jeg er vist klar igen. Så gør ligesom jeg plejer at gøre. Og så når jeg så har jeg strikket den sidste maske, så i stedet for at lukke den af, som jeg plejer, så sætter jeg den tilbage på min venstre pind, og så løfter jeg den her maske over den anden maske, og så er det den her, jeg trækker igen. Og så får jeg pludselig ikke det samme æsløk.